Jeg hedder Kim Munk, jeg er administrerende direktør for Kims, og vi er markedsleder af Chip Snacks i Danmark. Jeg har altid haft et højt ambitionsniveau om at komme til at bestride en topledende position inden for hurtigt omsættelige mærkevarer. Da jeg stod tilbage i 1999, lavede jeg en aftale med Kims om, at jeg skulle påbegynde et job her hos Kims og opbygge deres key account funktion og dermed være ansvarlig for den. Det var egentlig et step tilbage i min karrierestig, i det jeg før derinde havde været salgsdirektør, men vi blev enige om en aftale mod, at jeg fik betalt en uddannelse. Jeg havde en HD i afsætning, og da jeg hele tiden havde gjort karriere inden for globale virksomheder, så var det galt med HD'en, at den ikke var internationalt anerkendt som uddannelse. Derfor ønskede jeg at have en uddannelse på et højere internationalt niveau og med internationale akkrediteringer. Og derfor kiggede jeg i retning af MBA-uddannelser. Da jeg i 1999 skulle vælge, hvilken MBA jeg ville påtage mig og påbegynde, så faldt mit valg på Henley Business School. Og det gjorde det ud fra den store fleksibilitet, der var i forbindelse med at opbygge modulerne inden for uddannelsen, samt den internationale akkreditering. Op til min MBA-uddannelse havde jeg primært været i beskæftigelse inden for salg og marketing. Så uddannelsen gav mig et bredt tværorganisatorisk indsigt i de andre funktionaliteters arbejdsredskaber, systemer og beslutningsprocesser. Min MBA-uddannelse klædte mig på til at bestride en administrerende direktørposition med alle de komplekse problemstillinger, denne rolle indebærer.